Ya juwe. Ka, nyotrek dengan delak no. Buka bener dah. Reklama kan? Stille. Ella. Og jeg vil ikke løfte sløret alt for meget, men der kommer virkelig til at ske noget. Man har jo egentlig også mulighed for at vinde en luftballontur sammen med Tom Christensen, 9-dobbelt Le Mans vinder. Han kommer og støtter det her fantastiske projekt. Men vi lover jer en oplevelse derude, som I aldrig nogensinde vil glemme. Der bliver noget at leve op til, men det mener vi faktisk. Når vi laver det her års knækker cancer, så er det jo sådan, at vi skal aflevere, eller det er i hvert fald vores intention, vi afleverer alt det, vi overhovedet kan videre. Vi har ingen administration eller noget fordyrende, nogen ting. Men selvfølgelig koster så nogle stole her, de koster jo lidt penge. Og der har vi jo søgt nogle fonde. Og der kan vi da lige sige, at vi har
allerede fået tilsagn fra Jutlanderfonden, og der kommer en ung, frisk mand springende op ad trappen her. Og der har vi faktisk fået 25.000 kroner. 1000 millioner tak til Jutlanderfonden, Kim Løbø. De her 25.000, det gør faktisk, at de første 1000 stole, der har vi ingen udgifter. Så køb nu bare igennem. Det vil sige, at alle pengene går jo direkte videre til Knæk Cancer. I kan være med til at gøre en kæmpe forskel. Så ind i kampen. Vi har jo også fået lavet nogle net, og det er jo sådan nogle genbrugsnet, så det er jo fantastisk godt. De er ude i butikkerne og i hovedgaden og alle mulige andre steder. Koster. Regeneration.